high G's, der har sådan været efterspørgsel. Ej, okay, det er løgn. Min mor har spurgt, hvordan det ligger med øjenmakeup, og det vil jeg da selvfølgelig gerne fortælle. Og jeg havde lavet en Elsa makeup. Det bliver ikke i dag, fordi det gider jeg ikke. Jeg er træt. Så jeg lægger bare mit øjenmakeup, som jeg plejer. Og der starter jeg sådan set med noget øjenskygge. Jeg bruger de lyserøde farver, fordi det kan jeg godt lide. Så ja, yeah. Lyserød, det ved jeg ikke. Jeg ved egentlig ikke, om det lige er mig, men jeg synes, det ser meget sødt ud alligevel. Så det kan jeg godt lide. For mig er det ikke så vigtigt, om det er noget, der kan ses. Det toner bare lidt og giver det et look, en lille pif. Ja, jeg lægger dobbelt farve helt yderst, som er en mørke, lyserød ting lige der, og så bruger jeg den ovenover, og den der blander sammen. Fordi den helt lyserød, den giver sgu ikke rigtig noget. Da. Så den ser cirka, som jeg plejer i hvert fald. Og så lægger jeg en mascara, og der har jeg denne her, som jeg er rigtig glad fra. Sådan Maybelline ting. Skide glad for, men jeg har brugt den op, så jeg kan ikke rigtig bruge den. Jeg kan i hvert fald ikke rigtig vise jer, hvordan den virker, fordi eller hvordan den virker for mig, fordi den er sådan lidt, den er lidt gammel. Så den bruger jeg sådan kun, når det er aller værst. Så har jeg den her. Men jeg tænker, til det her look, der fungerer den nok ikke så godt. Så jeg tænker, at jeg vil bruge min Mega Volume Miss Manga fra L'Oreal. Yeah. Den har jeg faktisk ikke brugt så meget. Fik den i gave sidste jul. Det er sygt nok. Det er det da. Yeah. Så det lægger jeg jo bare fed børste. Fokuserer altid meget sådan på de yderste, fordi at det synes jeg ser skide godt ud, ikke? Giant. Så der er mange, der siger, hvis jeg ikke har makeup på en dag, så siger de, what the fuck, du har små øjne, altså. Og ja, jeg har meget små øjne, men det viser jeg nok ikke, fordi jeg kan godt lide at have lidt store øjne, men heller ikke, så det er overnaturligt. Så ligger jeg her under. Jeg fjerner selvfølgelig den overskuende med make-up, fjerner bagefter, men det har jeg ikke tid til lige nu, fordi nu viser jeg lige det her. Og så, ja, nu må undskylde og råder lidt, så derfor så har jeg lidt svært ved at finde mine ting.
som faldt på gulvet. Så har jeg selvfølgelig en eyeliner, som jeg kan ikke se, hvor den er fra. Jeg har brugt den så meget, så det er rester, som jeg selvfølgelig sådan tager på. Ikke også? På en vådkant. Og passer på, at jeg ikke får overdoseret. Så jeg går rundt og ligner en lille hamster. Synes jeg sgu ikke er pænt. Sådan. Jeg tror også, at det er min standard makeup. Jeg har selvfølgelig foundation på, hvis I ikke kan se det. Fordi så har jeg ikke lige så uren hud. Puder, det er også noget, jeg bruger. Men hvis jeg bare skal en tur i skolen, så plejer det så sådan der ud. Så vi ses senere. Hej.